Velkommen til Easy Base Talk. I dag der skal vi snakke lidt om BIM. Derfor er jeg inviteret min kollega Sabrina med i dag. Sabrina, hun er vores PropTech specialist, og hun har arbejdet med BIM i mange år. Sabrina, kan du ikke lige fortælle lidt om, hvorfor er det egentlig så vigtigt at arbejde med BIM? Der er rigtig mange årsager til at arbejde med BIM. BIM er et værktøj, kan man sige, til at arbejde med bygninger. Det er en platform, hvor man arbejder med 3D-modellering af sine ejendomme. Og det er langt mere end bare en 3D-model og tegninger. Det er også en datamodel. 3D-modellering giver rigtig mange fordele. Blandt andet den valide datagrundlag, man har til at arbejde på tværs af sin organisation med det output, man får fra sine modeller. En BIM-model, det er selvfølgelig ens bygning, man kan modellere. Man kan også modellere mange andre ting, men det vi blandt andet har for øje i EasyBase er at arbejde med bygningsmodellering og føde de her bygninger med en masse data, som man kan trække ud fra sine modeller. Sabrina, hvad er det så, man kan bruge dataene til, når man har digitaliseret dem? Dataene kan man bruge til rigtig mange forskellige ting. Det afhænger jo af, hvor i organisationen du skal bruge den, men vi leverer blandt andet data til kundernes ERP-systemer, facility management-løsninger og projektstyringsværktøjer. Dataene kan også bruges til blandt andet digitale fraflytninger. Så der er rigtig mange forskellige muligheder, de her data kan bruges til, og ved at det er et fælles datagrundlag, så er det også et fælles beslutningsgrundlag, der bliver taget på ligegyldigt hvor i organisationen man anvender de her data. Så BIM skaber datagrundlag, der binder organisationen sammen? Ja. Så som vi så også siger, we make buildings talk. Præcis. Tak for i dag, Sabrina. Selv tak. Vi ses. Hej hej.